Vi ser på en eksponentiel funktion, f af x, lige med b gange a i x'te. Og det eneste, vi ved om den her funktion, det er, at der er to punkter på grafen, som vi kender. Det ene punkt siger, at vi har koordinaterne x1, y1, og det andet punkt har koordinaterne x2, y2. Og det vi gerne vil nu, det er, at vi gerne vise, at vi kan beregne konstanten a ved at indsætte i den her formel, hvor a kan beregnes som den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Det vil sige, at vi kan beregne konstanten a, hvis bare vi kender koordinaterne til to punkter på grafen. Og den her formel, den vil vi nu bevise ved at opstille to ligninger med to ubekendte, og de to ubekendte er henholdsvis a og b, og så vil vi løse dem. Vi starter med at slå ned på det første punkt på grafen x1, y1. Det må jo være sådan, at hvis vi sætter x1 ind i regneforskriften, så får vi y1 ud af det. Og på samme måde med x2. Hvis vi sætter x2 ind i regneforskriften, så får vi y2 ud af det. Så det vil jeg lige skrive. Så funktionsværdien i x1, det er altså b gange a opløftet i potensen x1. Det ved vi, det må være y1. Og lige sådan med x2, hvis jeg beregner funktionsværdien i x2, b gange a opløftet i x2, så giver det y2. Og så har jeg to ligninger her med to ubekendte. Og det kan jo godt være, at man synes, at det er ubekendte det hele, men husk nu, at x1, y1 og x2, y2, de repræsenterer jo nogle kendte tal, fordi det er jo nogle punkter, som vi ved ligger på grafen for funktionen. Så de repræsenterer nogle kendte tal, så de eneste ubekendte er a og b. Så nu skal vi altså prøve at løse det her ligningssystem. Og det synes jeg, at du selv skal prøve. Jeg har lige et fif til dig. Hvis du nemlig i den øverste ligning her isolerer b, så får du et udtryk for b, som du så kan indsætte i den anden ligning. Og så b'erne nemlig væk, så er der kun én ubekendt. En ligning med én ubekendt, det er a. Og der kan du prøve at isolere a. Undervejs får du brug for en potensregneregel, nemlig den her. Og prøv det. Prøv at se, om du kan finde et udtryk for a ved at bruge teknikkerne for at løse to ligninger med to ubekendte. Ja, måske har du fundet frem til formlen for a. Og ellers så vil jeg lige vise det nu. Så som sagt, så isolerer vi b i den øverste ligning her. Så der får vi, at b er lige med. Når vi skal isolere b, så skal vi dividere på begge sider med potensen a opløftet i x1. Så forsvinder den på venstre side, og på højre side står der y1 divideret med a opløftet i x1. Det her udtryk for b, det indsætter jeg i den næste ligning. Og så skriver jeg op, så der står altså b, men nu skriver jeg, i stedet for b, skriver jeg y1 divideret med a opløftet i x1 gange, så det var altså det her b, gange a opløftet i x2, er lige med y2. Sådan. Så vil jeg bruge en brøkregneregel, der siger, ja, her har jeg jo en brøk y1 divideret med a opløftet i x1 gange med et tal a opløftet i x2. Og den brøkregneregel siger, at jeg må gerne gange sådan et tal op i tælleren. Så det gør jeg lige. Så står der y1
gange a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1 er lige med y2. Sådan. Og så kan jeg sætte y1 her. Det er jo en faktor i tælleren. Den må jeg gerne sætte uden for brøken. Det er endnu en brøkregnregel. Så det bliver brøken, hvor der står a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1 er lig med y2. Sådan. Og så vil jeg gerne have y'erne over på højre side. Det vil sige, at jeg dividerer med y1 på begge sider. Så forsvinder y1 på venstre side. Så tilbage står bare a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1. Og så står der y2 divideret med y1. Sådan. Og så har jeg brug for den her potensregnregel, jeg viste før. At en brøk mellem to potenser med samme grundtal, at den kan man omskrive til grundtallet. Det fælles grundtal opløftet i tællerens eksponent minus nævnerens eksponent. Så det gør jeg lige. Så det må være det fælles grundtal af a, og tællerens eksponent er jo x2, minus nævnerens eksponent x1. Og det er lige med y2, divideret med y1. Ja, så er jeg næsten færdig med at isolere a. Nu står der, at a opløftet i potensen x2 minus x1 er lige med y2 over y1. Hvis nu jeg uddrager en rod på begge sider, nemlig den x2 minus x1 rod, så kan jeg få isoleret a. Så nu uddrager jeg altså på begge sider den x2 minus x1 rod. Så på venstre side står der sådan x2 minus x1 rod af a opløftet i x2 minus x1. Og på højre side står der den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Det kan jeg skrive lidt kortere, fordi på venstre side her, altså at først bliver a opløftet i x2 minus x1 rod, og så uddrager, eller potens, og bagefter uddrager jeg den samme rod, jamen de ophæver jo hinanden. Så der står altså bare a tilbage. Og på højre siden har jeg så den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og så er jeg glad, fordi det var jo lige præcis det, jeg gerne ville vise. Det var jo den her formel her. Så nu har jeg fundet a, og når først man har fundet a, ja, så kan man jo indsætte i formlen her for b og finde b også. Fordi x1 og y1 var jo kendte tal, og når man så har fundet a, jamen så er det her, det er jo lige til at regne ud. Det var altså et bevis for a-formlen for eksponentielle funktioner, og den måde vi beviste formlen på var ved at indsætte de to kendte punkter på grafen i regneforskriften. Og på den måde så fremkommer der to ligninger med to ubekendte, og de ubekendte er a og b. Og så kan vi løse det ligningssystem og udtrykke a. Det var nok den, vi var mest interesseret i. Og undervejs så havde vi brug for en potensregneregel.